Hej alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal jeg lave en vildt exciting video, som jeg har glædet mig så meget til. Nå, jeg nåede ikke videre, og mit hår ligner pis lige nu. Men det her, det er en mega exciting video, og jeg glæder mig så meget. Jeg skal have hund. Og som man ved, så har jeg jo allerede Buller, men han er ligesom hele familiens hund. Men nu skal jeg have min egen hund. Den er en lille hundevalg, og vi skal ud og kigge på en i morgen, som bliver mega spændende. Og det er højst sandsynligt sådan en, jeg skal have hos en, vi kender, og det er så fedt. Det er torsdag i dag, og vi skal ud og kigge på den i morgen, som er fredag, og købe nogle ting til den. Og så skal jeg nok have den hjem på søndag. Jeg glæder mig så meget, og jeg er en virkelig lille barn indeni. Jeg glæder mig så meget til det. Men jeg ved ikke, om det bliver en han eller en hund endnu. Det må vi se på. Der kommer en og kigger ud på hundene i morgen. I dag. Og hvis de tager en hund, så tager jeg en han. Men hvis han bliver taget, så skal jeg have en hund. Så det er sådan lidt svært sådan lige at sige lige nu. Men jeg tænker i hvert fald bare, at jeg vil tage med på den rejse. Det bliver så fedt. Og jeg glæder mig så meget. Jamen, det er fucking mørkt. Hold da op. Jeg tror lige, at jeg tager det her op. Her. Jeg har været ude og købe ting til Buster. Og først har jeg købt 2 skåle. Den lille her, den bliver til mad, og den store, den bliver til vand. Og skådbøderne havde vi allerede. Det er egentlig Bullers skådbøder, men det går nu nok. Så jeg har købt en meget lille snor til ham. Den er ret lang, men den vejer ingenting, hvilket den jo heller ikke skal, så det er rigtig fint. Og så har jeg købt en mini blå sele til ham, som er fundsmart. Den kan sådan låse, sådan så den ikke kan gå op, og min telefon den kan da slet ikke fokusere. Hold da op. Men den har vi i hvert fald købt. Og så har jeg købt halsbånd til ham. Og tegn. Ting. Der står faktisk mit telefonnummer på, det skal jeg faktisk ikke se. Så er der Buster på den anden side. Ja, Buster. Jeg ved ikke, hvorfor vi fik valgt det lyserødt. Det var ikke så godt. Og så har jeg købt den her, mit kamera, transportkasse, til når jeg skal have med nogle steder hen. Og den er jeg virkelig glad for. Og så har jeg lige købt 3 ting, som ligger hernede. Han har fået sådan en papkasse med 2 tæpper i. Jeg har købt sådan en donut til ham, som han kan tygge i. Og et kødben, det har Buller også, men det var bare ret ulækkert, det Buller har, så jeg købte nyt til Buster. Og et rigtigt kødben. Så det var alle de ting, vi sådan har købt. Og det er fredag i dag, og i morgen der står den på konfirmation, og søndag skal vi ud og hente Buster. Så det bliver mega exciting, og jeg glæder mig så meget. Good morning. Jeg ligner pis, for jeg lige stået op. Men vi skal ned og hente Buster nu. Og jeg har hans lille sådan transportkasse med. Og hans mikro mini halsbånd og hans mikro mini snor med. Men vi kan ned og hente ham nu, og det bliver så spændende. Jeg glæder mig så meget. Så har vi hentet lille Buster. Han er så sød. Lille ven. Han er så sød. Det er så helt vildt. No. Ja, vi løber. Og du ved ikke helt, hvor vi løber hen. Vi løber. Det var så spændende. Det var fuldstændig på eventyr. På eventyr. Men ligesom der skal jeg ikke have. Den er for beskidt. Okay. Et grantræ. Spændende. Ja, det er så spændende alt det her. Buster gå i seng. Han er blevet lidt træt. Ja, blevet lidt træt. Mange indtryk. Nå, Buster har været lidt udenfor og opleve den der være ude i haven. Og han synes, det er mega sjovt. Han synes, kaninen er det sjoveste i hele verden nu. Det sjoveste i hele verden. Og han har hilst lidt på Buller. Buller er lidt voldsom ved ham lige nu, så vi skal bare lige... Han skal lige lære, at han skal være stille og rolig ved ham.
Og Buster er lidt bange for ham. Men det skal nok blive fint. Så, men jeg tror, Buster siger, at det er nu morfar-tid nu. Han er lidt træt. Så vi vil ligge og slappe lidt af. Jeg ved ikke, hvor meget mere der kommer i den her video. Men jeg tror også, det bliver min første dag med Buster. Så det bliver spændende. Buster synes jeg er mega underlig, når hun vil lave dumbaglig. Buster sover dejligt med hans kugle lige nu. Og jeg vil også bare lægge mig til at sove lidt, så vi tager lige en lille middagslur. Begge to. Buster er gået helt kold nu. Han har snart sovet på timer, men jeg tror, han synes, det har været lidt hårdt. Så han klarer det rigtig flot indtil videre. Jeg ved godt, Buster tog på marken. Buster er faktisk rigtig dygtig. Han synes bare, at hans sele er mega irriterende. No. Var det sjovt? Sjovt. Mit hår lige noget der løgn. Men nej, Buster, vi har lige ligget og sovet i en time eller to. Og nu passer min lillebror ham lige, eller ligger nu så med ham nede i stuen. Og jeg skal lige have sat noget vasketøj over. Så det er virkelig godt. Jeg har fået sat noget vasketøj over, og nu er jeg ude på Buster igen. Og han er mega excited over alting lige nu. Og synes, at det hele er mega sjovt. Men han har været mega dygtig til at tisse og sådan, så det er virkelig dejligt. Og han har været mega overgivet, at vi har sovet. Så var det bare det er mega sjovt. Så han er mega glad. Og jeg synes, at mødingen er sindssygt interessant. Og jeg prøver ligesom at lære ham, at han ikke skal i mødingen, fordi det bliver simpelthen så ulækkert med alle hans pels. Så ikke skal det. Ja. Ja. Nu. Det er så lille fis. Er du bare mega meget ude på balladet lige nu? Jeg tror, det er snart lige, du er. Jeg tror snart, at vi ender hen med hans best friend, Kinus, der. Men jeg ved ikke lige, hvad Buster han lige synes, at han skal lige nu. Men i hvert fald gang mange sjove ting, og alting skal undersøges fuldstændig. Okay. Buster han virkelig sådan mega slip med at skulle rulle sig totalt i alting, sådan cirka. Han var fuldstændig mega overgivet lige nu. Lige præcis sådan der. Græs, det er sjovt. Altså, halsbåndet irriterende, selen er irriterende. Jeg tror bare, den ødelægger han leger mega meget. Hvor er du sød, skat. Buster. Jeg kan prøve at fange din hæl. Det er mega cute lige nu. Nej, jeg ved i hvert fald ikke, hvad det Buster. Nej. Nå, ja, jeg havde ret, vi endte hen ved kaninen. Og han var lige så gød helt vildt af hende, vi ikke gider lege med ham. Han blev mega fornærmet. Buster. Jeg tror slet ikke, han forstår, hvad det er for en der. Er hun underlig ind? Nej, du er underlig. Klar. Buster, skal ikke spise græs? Buster spiser græs. Ja, jeg har lige slået lejr her på græsset, fordi jeg kunne ligesom godt fornemme, at det var her, vi ville være, når han har fået en lille pind. Og ikke så mange andre steder nu. Så vi sidder her. Der er også dejlig sol, det er virkelig nice. Men ja, Buster har fundet en lille pind, han prøver at ødelægge. Og så prøver han så også at ødelægge hans halsbånd. Og snoren. Vi skal fange din hal. Det er snoren. Du gider ikke have den på, men du vil gerne spise den. Nå. Hvorfor du skal spise den snor? Hvorfor skal jeg spise den? Du må ikke spise den. Du må ikke spise den. Buster han lige været i gang med at inspicere mit vasketøj, jeg sat over.
Så det var mega fint. Nu der hun var sådan lidt, hvorfor gik vi ind, og så heller ikke, jeg gerne udenfor. Nu er dygtig. Du skal ikke derop. Nej, du skal ikke derop. Han skal jo ikke lære, han gerne må være vindueskammen. Ja. Nå. Lille fis. Far, kan du godt bruge dem? Øbola, han skæver sig lidt mod, men Buster, han ligger bare i min seng og slapper lidt af. Efter vi lige ved at gå, han blev ret hurtigt træt, for han er sådan lige valp, ikke? Men altså, jeg synes, han klarer det så fint. Og både mig og Alex har ikke noget imod, han ligger i sengen. Jeg synes, det er meget hyggeligt. Så, ja, nu går du igen. Nu, lille ven. Det er hyggeligt. Jeg har lige lavet lidt våd mad til Buster. Og han har lige spist lidt af det, så han er så dygtig. Og han har lige været ude i sådan små 40 minutter, hvor vi bare var ude og lave alt muligt forskelligt. Jeg tror, han synes, det var ret sjovt. Nu tænker jeg bare, at vi skal slappe lidt af, fordi han bliver lidt hurtigt, lidt træt. Og nu har du sådan noget klamt sovseskæg. Nå, lille skat. Ja, meget spændende. Uha. Ja. Buster er med til at lave lidt work. Skal du passe på, at du ikke falder ned, lille ven? Sådan synes min computer, det er vigtigt. Nej, nu. Nu vil han gerne op i vinduet. Nu må han faktisk ikke helt. Du må faktisk ikke. Nu. Ja, du synes, jeg har overset dig. Jeg ved det ikke godt her. Okay, og nu trykker du færdig muligt her. Nu er en god hjælp. Meget god hjælp. Hvad skulle jeg dog gøre uden dig, hva'? Ja, hvad skulle jeg dog gøre uden dig? Er den spændende, den der? Så hold op med det hele. Tyskland, det var sådan her. Sådan et lager. Det er de kære sig selv. Jeg tror også, det er noget til andre. Hvad skal jeg nu?